Jeg har været udsat for racisme for første gang. Og det er jo sådan... altså man kan sige, jeg var lettet på en måde, fordi at, jeg var bange for at blive den allersidste i Danmark, der skulle blive offer for noget. Men nu lykkedes det altså. Jeg var på Jamaica med min kæreste. Og hvis I ikke har været på Jamaica, det viser sig, at når man lige kommer ind under huden på befolkningen, det er, at de danser ikke hele natten. De stopper ved 2-tiden, fortsætter faktisk ikke før 2:30. Og når man er så bleg som mig, så er det ikke meget racisme, man får lov at prøve, så det er lidt spændende. På samme måde, som det er sjovt at prøve at sove i telt på en festival, fordi man ved, at man skal hjem og sove i en rigtig seng. Og det, der sker, det er, vi har været ude at handle. Vi kommer op til kassen, ligesom, og der er to medarbejdere. Der er en, der står og scanner varen, og så er der en i den anden ende af kassebånden, der ligesom pakker sådan i poser. Og så har han pakket posemanden. Han får lige øje på mig og min kæreste. Konstaterer, at det er en primært kaukasisk udseende gruppe mennesker, der kommer lige der. Og så gør han lige sådan. Og der er lige et øjeblik, hvor jeg tror, at han klapper af vores valg af dagligvarer. Og så er der et øjeblik lige efter, hvor det går op for mig. Nej, det er racisme. Og det er jo ikke, fordi jeg ikke kan forstå, at man kan hade hvide mennesker. Det kan jeg sagtens, når jeg læser en klumme af Dan Racklin. Nå, så har jeg da også sådan, hvad skal vi med hele den befolkningsgruppe, altså? Men jeg har det sådan, og det er måske kontroversielt i 2019, men jeg har det sådan, at jeg kan godt både synes, at slaveriet var noget værre pis og lort, samtidig med, at jeg ikke synes, at jeg har deltaget i det. Jamen, det lyder vildt. Jeg ved det godt. Men det er ligesom, jeg har det bare sådan, altså når folk, velmenende mennesker, siger det, at vi havde jo slaver, så har det sådan, tal for dig selv. Fordi jeg har fandme ikke noget, og det ved jeg, for ellers så stod jeg ikke med støvsugeren derhjemme så meget. Jamen hele det der store vi, som folk prøver at trække ned over hovedet på en, det, jeg kan slet ikke mærke det der vi. Altså, når vi vinder i fodbold, det er vi. Men allerede håndbold. Jamen, det er ligesom de der mennesker, der siger, jeg skammer mig over Mohammed-tegningerne. Så får jeg sådan, ved du hvad? Jeg har ikke engang vist mine endnu. Jamen, det er også fordi, at det er jo ikke sådan alle steder i verden, vel? Jeg har da set tyske sommerhusgæster på den jyske vestkyst være ude at handle, uden at møde sådan nogle super nævenyttige typer, der sådan, nå, grillpølser, hva? Ja, man bliver jo sulten af at prøve at udrydde sådan helt folk, det gør man jo. Ja, I skal lige være opmærksom på det. Det snyder lidt med bruserne herop. Der kommer vand ud. Nå, så skal vi måske tilbage til supermarkedet. Det kan jeg da godt mærke. Jeg ved da godt, jeg springer lidt rundt i det. Det er typisk mig, men I skal være glad for det ikke, at min kæreste fortæller den her historie. Så havde I virkelig været på arbejde med at finde ud af, hvad der var hovedet og hale i det her. Jeg ved godt, at man ikke længere kan sige noget om kvinder som samlet gruppe, men der er jo det lille smuthul, at man stadig godt må tale om sin egen kæreste. Og min kæreste er elendig til at fortælle historier. Kun min kæreste. Men det, som min kæreste, hun gør, det er, at min kæreste, hun starter inde midt i selve klimaks i historien. Og så forsøger hun ligesom at grave sig ud derfra. Hun starter en historie sådan, det så gik der ild i Lones tøj ned i kantinen i dag, så har hun alles fulde opmærksomhed. Og det vækster hun ligesom til bare at vrøvle helt uredigeret de næste 10 minutter. Så starter historien ligesom forfra sådan, jamen vi er jo på vej ned i kantinen, eller egentlig ikke i kantinen, det er fordi, der ligger sådan et printerrum lige efter kantinen. Eller ikke, det er jo ikke printer, der står faktisk også en kopimaskine derinde, så det er jo sådan noget lidt multimedie, men bare med sådan forskellige, hvor det alle sammen kommer ud på papir. Men så fordi, vi har egentlig fået flyttet rundt på mange ting, også nogle kontorer, det er fordi, vi har fået flyttet data op i skyen, eller det er jo ikke i skyen, men det er over i en helt anden bygning. Det er smertefuldt at se på. Hun har tabt alle. Det er som at se et menneske, der puster i den forkerte ende af en trompet. Det er svært ikke lige at prøve at hjælpe lige. Hvis du lige vender den om, nu skal prøve at se her. Men hvis jeg hjælper, hun bliver rasende. Jeg fortæller på min måde. Ja, det gør du godt nok. Din måde, der er forkert. Det er ligesom at være ude at køre sammen. Du ved at sige, vi skulle have drejet der. Men det synes jeg ikke. Nej, men det er der, dine forældre bor. Jamen, og hvis hun så bare kun fortalte historier fra hendes egen arbejdsplads, men vi bor sammen, der er flere og flere historier, der er fælles. Nogle gange sidder man til et middagsselskab, så begynder hun på et eller andet, jeg tænker, nej, den er da alt for god til dig. Jamen, det er jo noget materiale, som du ved, jeg kunne have fået guld ud af. Den skulle lige løftes og times og smashes, og hun smider det hen ad jorden sådan.
Nej, så det jeg siger, det er, jeg ved en del om, hvor langt man kan komme ud af et sidespor. Og det er lige omkring nu, at vi skal tilbage til supermarkedet. Det der er, det er, at pakke postmanden, det er, han tror jo, at han kan ramme os med hele den der, I skal pakke jeres egne varer. Det, som han ikke ved, det er, at vi er fra Danmark. Vi er vant til, at der ikke er nogen service overhovedet. Jamen, jeg kan slet ikke gammel nok til at kunne huske, at der nogensinde har været en medarbejder nede i den ende af kassebånd. Det er jo sådan, der forsvandt med stavnsbåndets ophævelse herhjemme. Jeg er bare glad for, at det ikke er ligesom i Aldi, hvor kassebåndet slutter umiddelbart efter kassemedarbejderen. For med al ønsket tydelighed at vise, at her standser Aldis interesse i din købsoplevelse. Og så kan man bare prøve at finde de mest skrøbelige ens varer der, redde dem først der. Ligger som en posemand, der fumler efter pandflasker. Tusind tak skal I have.